Ja, men jeg er nok startet lige omkring 1950. Spiller, der ankommer til stadion med en pibe i mundvigen, benskinner fra 1960'erne og en snak om folkepensionen i omklædningsrum. Vi er til U80 fodbold i Løvstrup nord for Viborg, hvor fem lokale hold har sat hinanden stævne. En række gamle drenge mellem 60 og 76 år spiller 10 gange årligt mod hinanden, i det de selv har døbt U80-rækken. Vi ville gerne spille fodbold, og vi var blevet over 60 år, og der blev vi enige om, så kunne vi lave en turnering her over 60 år. Til aftenens stævne bliver der gået til vaflerne inden for kridtstregerne på femmandsbanerne. Umiddelbart er resultater og hygge omtrent lige vigtige. Men hvad mener tre af holdlederne? Der bliver der point, selvfølgelig. Vi skal da vinde. Men øl, det er da ikke helt uvæsentligt. Selvom resultaterne bestemt tæller, så passer spillerne godt på hinanden på banen. Derfor er der heller ikke så mange skader til de aldrende stænger. Det er sjældent, vi har skader ved det her. Der kan selvfølgelig være en, der får en fiberspring, men vi undgår jo at gå ind og store taklinger og nogle ting. Så det er en slags hyggefodbold, men alligevel spiller vi for at vinde. Spillerkonerne kan godt mærke på mændene, når de har spillet fodbold. De er træt hele dagen bagefter. Hvad med humøret? Jamen, det er højt. I hvert fald når de kommer hjem, så er det højt. Hvorfor tror jeg, de bliver ved? Det er da sammenhold. Det er ikke for fodboldens skyld mere. Det er jo simpelthen på grund af sammenholdet, ikke også? Men kan man ikke blive for gammel til at snøre fodboldstøvlerne? Det kan godt ske. Jeg går der og venter efter det. Jeg er 75 nu, men jeg er da ikke blevet for gammel endnu i hvert fald. Ja, det synes de andre, men... Kampene bliver afviklet med flotte detaljer og masser af intensitet. Især når man tager alderen med i betragtning. Men der er hele tiden en god og en kammeratlig tone spillerne imellem. Og den bliver ikke dårligere efter slutfløjten, hvor udvognen er populært syn gangen mellem omklædningsrundene. Så bliver der ellers hygget og snakket. Naturligvis slutter hyggeligt af med en kold øl og en grillpølse med brød. Om 2 uger mødes de gamle drenge igen, for fodbold kan spilles i alle aldre.